Det handler om at sige det, man har brug for at sige. Det handler om at finde en form til de tanker, man har. Og den opgave, man egentlig har som kunstner, det er at finde ud af ind i sig selv, og også rent formelt at slå bro mellem det, man nu engang har gjort af, det, der optager en mere end bare, man synes, det er en lille smule spændende, og så lave kunstværker. Og at tanker og følelser, de har jo ikke nogen former. De er formløse. Det er jo bare det, vi kan gå rundt og prøve at fortælle hinanden. Vi kan stille os op og sige det til et sølvbryllup. Eller vi kan lave et maleri. Og hvis du vil lave et maleri med alle de her tanker og følelser og idéer, så må du ud og lede efter former. Du må ud og lave det karneval, der hedder at iklæde noget andet dine tanker og former. Det kommer fra det private, det kan aldrig blive det private. Det er ikke noget. Det kan ikke snakke med andre mennesker, hvis det bliver der, hvor det kommer fra. Det kommer fra dybt privat. Det har kun værdi, hvis det virkelig er vigtigt for dig. Men det kan ikke blive det rum. Så hvordan det kommer ud derfra, hvordan det vender sig om, det er det, som det store arbejde ligger i. Velkommen. Vi er nu inde i Tals udstilling, som hedder Virgin. Vi står inde i noget, der hedder Skraldemand, eller Garbage Man, som er et slags spejlrum af alle frivillige og særlige ufrivillige interesser siden det herrens år 1989. De fleste af de her små klip har en eller anden fortælling, har betydet et eller andet, eller har ligget i en lomme, eller har ligget i en gemmer, eller en eller anden kommode, og jeg har slæbt det med mig. Og faktisk, for at være helt ærlig, så har man interesse for at slippe af med det. Altså, jeg startede jo nok som kunstner ud fra den logik, at hvis man har tegnet som barn, så kunne man sikkert nok også finde ud af at lave kunst. Og det var nok en ret stor misforståelse, fordi og hvis man tegner som barn, så har det jo ikke, i mit tilfælde havde det ikke noget navn. Det var bare det, jeg gjorde. Og jeg tegnede de ting, jeg havde brug for at tegne. Og det var sådan et ret unikt rum, men det havde ikke noget navn. Og det vigtigste var at lave tegninger. Det var meget rart, hvis man fik ros for dem også, men det var bare sig selv. Så for at slippe ud af gymnasiet, så bildte jeg mine forældre ind, at jeg nok skulle være kunstner. Selvom jeg absolut ingen idé havde om, hvad kunstner var. Jeg tror stort set det, man beskæftiger sig med, især i starten af 20'erne der. Det kan godt være, at man kalder det, at man er beskæftiget med at lave rockmusik, eller skrive digte, eller lave kunst. Men i princippet er man jo fortrinsvis bare i gang med at finde sig en eller anden form for plads. Og have et eller andet navn. Have noget at sige til folk, når man går ned ad Købmagergade. Nå, hvad laver du? Jeg arbejder på en tankstation. Jeg gør rent i Dals Varehus. Eller jeg er kunstner. Men hvis folk spørger til dig, og du siger, du er kunstner, så er det lidt det samme som at sige, du er svindler. Så hvis du kunne sige, jeg går på Kunstakademiet, så er du i hvert fald svindler med en hat på hovedet. Med alle klasser har altså en eller anden fjols, der sidder og tegner, der bliver ved med at tegne. Og særligt tegner, når læreren snakker, kigger man ned og tegner. Men det har jeg så gjort i mange år. Og så begyndte jeg sådan at stille mig selv det spørgsmål, jamen, hvad nu, hvis jeg skal tegne? Så skal jeg jo ligesom tænke, hvordan ting ser ud. Så skal jeg igen sidde, og det, hvis du for eksempel skal tegne en potteplante, eller en kinesermand, der griner, eller flasker, eller en keramiker, der tager en lur, så skal man tænke over, hvordan tingene ser ud, og det sætter sådan gang i sådan en underlig del af hjernen og fantasien, for det er jo faktisk ret lidt, man egentlig ved om, hvordan de ting ser ud, uden at se på dem. En dame, der føder en afrikaners kultur, en ged på en kirkegård, et rockband, der hed Fløde 13. Endnu en, måske en keramiker, men denne gang med cowboyterstøvler. Og en, der spiller på en pyramide med en masse spejlvendt dyr. Damer, kinesermænd, der griner, vandfald, borge, nøglehuller, graviditet, bar, død og ødelæggelse. Og helt masse uforskammet.
Den her udstilling er orkestreret lidt ligesom sådan en by. Hovedveje, sidealléer, biveje, blindgyder. Og det er sådan set sådan, man bevæger sig rundt her. Man forvilder sig ned ad alle mulige gange, hvor der er forskellige ting, der peger tilbage til det forrige eller til det næste. Og titlen Virgin refererer til den der sådan evige higen efter forvandling. Evige tænken omkring næste hjørne, er der nyt og fantastisk. Omkring næste hjørne, så er jeg også en anden. Jeg er også noget andet. Det er Armageddon, det er lyserødt, det er ny begyndelse. Det er både, på en måde er det en jagt, på en anden måde er det også en slags flugt. Måske mest af alt bare et virkelig flot ord. Virgin. Jomfru er ikke flot. Det er både klodset, kluntet, tungt. Det rimer på en karklud. Det rimer på yoghurt. Det rimer på en bustur, der ender et sted, du ikke vil ende. Virgin, det gør sådan her. Mit navn er Tal R, og jeg er kunstner, og vi sidder i den udstilling, der hedder Virgin. Og Virgin er et rigtig flot ord. Og det her, det er det.